Lili Broberg Christensen, 19. September 1923 i Skøring-30. Juli 1989. Kille Mangler, på Frederiksberg, var en dansk sanger og skuespiller. Hun lagde på Vennelyst Teatret i Aarhus som 14-årig danser grunden til sin position som humørfyldt revy- og operetteskuespiller. Hun er kendt fra talrige film og som Katrine i tv-serien Matador og sangen Der er hul midt i spanden, som hun sang sammen med Dirch Passer. Karrieren som skuespiller kunne hun i overvejende grad takke den tids store skuespiller, Holger Gabrielsen for. Hun arbejdede på Helsingør-revyen som lodsvinger, da hun blev opsøgt af Gabrielsen efter forestillingen i Helsingør-revyen, hvor hun havde fået en lille vise. Gabrielsen takkede for oplevelsen og bad hende gå til optagelsesprøve som skuespiller på det teaters elevskole og forudså, at hun på Holbergs fødselsdag 2½ år senere ville være den fødte Pernille i forestillingen, som Gabrielsen skulle sætte op. Lili Broberg gik til optagelsesprøverne og kom ind på elevskolen. Og nøjagtigt 2½ år senere stod hun på scenen som Pernille. Kille Mangler. Lili Broberg præsenterede 19. september 1948 Danmarks første fjernsynsudsendelse fra Tivoli i København, hvor hun sang Troldtøj. I 1951 blev hun Danmarks Radios første tv-speaker, der bød velkommen med ordene: "Goddag, her er fjernsynet. Vi håber, de vil synes om det." Hun er begravet på Frederiksberg Ældre Kirkegård.